Hvad så sammen, så er det femte episode, og stillingen indtil videre ser sådan her ud. OS på en første plads, jeg lægger på en anden plads, Malle på en tredje plads, og Philip på en sidste plads. Den sidste runde begynder nu. Femte kamp, Malle mod OS. Yeps. Det er en skæbnesvanger kamp, og den begynder lige om lidt. Ja, den bliver hård den her. A.K.A. nu. Er det... jeg har ikke punkt noget der. God start af Carlos Sanchez. Ses det der. Wow. Fuck, hvad laver jeg? Vi snart... Brad! Brad bliver ind på mål. Nej! Fuck the lord, man. Sådan godt lavet første omgang. Maher. Okay. Fuck, hvor er du heldig, mand. Hej, bitch. Kom, Carlos. Kæft, mand. Jeg er fuldstændig presset i bunden. Delf. Prøv at se, det skud, han har. De pay. De skyder så... Jeg ser dem i lille, mand. Han skyder som et dyr. Jeg ser dem i FIFA. Han skyder som et dyr. Der kommer han! Ja! Memphis, mand. Men et mål er et mål. Er vi enige? Til at lave. Lige kritiseret. Men et mål er et mål. Jeg caller den. OS, han skal nok få udligning. Det er OS. Du satte os bare alt. Ja. Nej! Han kan sætte mig. Fuck. Kom nu. Nej! Ja! Fucking lord! Det er til en, min ven. Hvad fuck? Det er fuck, det var virkelig tanken der. Hvad skal der ske? Libor. Yeah! Man kan godt samle ham lidt med Okocha. Ja! Det er 90. Jamen, jeg ved ikke, det er indbyde. Hvorfor synes, det er indbyde? Så er femte episode færdig, og der er kun én episode tilbage. Stillingen ser sådan her ud. OS på en første plads. Malle har hævet sig op på en anden plads, men jeg kan med blot et point komme op på anden pladsen igen. Og vi har Philip på sidste pladsen. Og den sidste kamp, den bliver virkelig spændende for at se, hvem der taber det hele. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til sidste kamp. Det bliver en sikker sejr til mig selvfølgelig. Men... i hvert fald, husk at give videoen like, husk at subscribe til kanalen, og så husk at følge med i næste episode, hvor vi får det hele afgjort, og næste episode igen, hvor vi får givet straffen til de to tabere. Men i hvert fald, vi ses på overkanten.